Mange mennesker er allergiske over for følgende produkter. Til disse mennesker bringer vi nu løsningen. Sten! Siden stenen fås i mange praktiske størrelser og varianter, finder du også helt sikkert en sten, der passer til dine behov. Stenen har også mange anvendelsesmuligheder. For eksempel hvis din bibel ikke er tung nok. Det klarer stenen. Med stenen kan du også træne din krop. Stenen virker i alle muskelgrupper med omgående resultater. Udover disse to praktiske eksempler kan stenen også helbrede polio og andre dødbringende sygdomme. Stenen kommer i 2 smagsvarianter, lasagne og talkum. Alle dine venner og hele familien vil sikkert elske stenen. Derfor har vi lige nu et godt tilbud. Køber du mere end 10 sten, får du en gratis handy-satan med i prisen. Med en handy-satan kan du tilbede Lucifer, hvor hvornår du har lyst. Når ritualet er slut, kan din handy-satan let gemmes væk under sengen. Du ikke glip af dette utrolige tilbud. Bestil dine sten i dag.